Jeg hedder Amanda Kastrup. Det her, det er min historie. Jeg kender ikke Janni. Hun skriver til mig for at spørge, om vi er i familie sammen, fordi vi har det samme efternavn. Og så er det, hun begynder på alt det med hendes fætter. Hun ville rigtig gerne have, at jeg skulle finde sammen med Kasper. Det er Amanda. Ja, hej. Jeg ringer fra Nordea. Amanda, hvor godt kender du egentlig ham, Kasper?